Jeg hedder Anna Sofie, og jeg læser jura. Gang med at skrive speciale. Lige for tiden opholder jeg mig i Sydafrika sammen med min kæreste, hvor vi skal være i et par måneder. Jeg synes, det var ret sjovt at prøve at møde en masse mennesker, jeg normalt ikke ville komme til at møde. Altså en branche, jeg ikke er i berøring med overhovedet til daglig. Det var meget sjovt at være på, når man lige vendte sig til det. Lige vendte sig til, der stod 20 fremmede og kiggede på en i undertøj. Så var det meget sjovt. Han levede sig ligesom ind i det, hvis han gerne ville have, at jeg skulle se ud på en bestemt måde. Så havde han selv det udtryk i ansigtet, sådan meget passioneret og sådan. Det var fint. Så kunne man ligesom se, hvordan det skulle se ud. Så det var utrolig behageligt at have undertøjet på. Det sad bare, som det skulle, og det var god kvalitet. Det synes jeg altid, triumf har været for jer. Det mærket står for, synes jeg.